River Brooking, nummer 10, sparker. Og Keegan. Og 1-0 er en kendsgerning. Et mål næsten identisk med det, han scorede i fjor, da England mødte Italien på Wembley. Ser hullet, går ind og snitter bolden i mål forbi Bjørn Jensen. 1-0, Kevin Keegan. Igen frispark mod Kevin Keegan. Flemming Lund og Kevin Keegan har mødtes en enkelt gang i den tyske Bundesliga. Vi har Flemming Lund her med nummer 7. Det var på Flemming Lunds hjemmebane. Der har han ikke til opgave at gå i låsen. Keegan igen! Dave Watson hætte direkte ned til Kevin Keegan. Her kommer frisparket fra Brooking. Nummer 5, Dave Watson, umarkeret, og Keegan kommer der. 2-0. Benny Nielsen med nummer 10 ved bolden. Per Rønt ved Carsten Nielsen. Benny Nielsen. Søren Lerby, og så er der Carsten. Løjbed. Det er Niel mod Søren Lerby. Dejlig smart dribling, han havde Lerby i feltet. Og Benny Niel kom for sent med tackling. Lad os prøve at se her. Her Søren Lerby ind i straffesparkfeltet, og der kommer Niel og spænder ben. Klar, straffespark. Reducering til 1-2 efter 24 minutters spil. Christensen nummer 11. Og Frank Arnesen er med. Og udligning! Et glimrende dansk mål. Hvor de dribling. Og det var Frank Arnesens andet landskampmål. 2-2. Og så skal de passe på derinde igen. Hjørnespark. Væk fra Bjørn Jensens rækkevidde. Looking. Og der er scoret. Bob Blatchford. Et grimt kiks i det danske forsvar. Keegan, og så kommer Blatchford helt tilfældigt forbi Henning Munk Jensen. 3-2 til England. Der kommer Brooking. Og igen var det Blatchford. Et pakskud. Pakskud af bakken Phil Neal, og dermed England foran 4-2 her, bare 6 minutter før tid. Ingen chance for Bjørn Jensen. Lidt ærgerlig afslutning for danskerne, som ellers har gjort det så fortrinligt her. Brøndved. Ja, med højre benet. Jeg vidste om ikke, det er det første af hans nu 10 landskampmål, som er scoret med højre benet. Fortrinligt set af Flemming Lund. Dejligt skud. Dejligt skud. Helt op i målhjørnet.